Hej alle sammen. Først og fremmest vil jeg sige utrolig stor tak for den kæmpe enorme opbakning, vi fik sidste sæson. Jeg er meget overbevist om, at det var med til at ligesom redde os her i Superligaen, og det gav os virkelig en kæmpe tro på, at der er mange, der vil det her projekt i Brøndby, og virkelig støtter omkring det. Og det gav os en utrolig stor moral, og det hjælper os så meget. Så håber jeg selvfølgelig på, at I vil komme igen til en ny sæson. Vi har gang i nogle rigtig spændende ting, og jeg tror helt klart på, at vi får en meget bedre sæson og kommer længere op til tabellen. Så jeg håber helt klart, at I vil købe sæsonkortet, og jeg har hørt, at her indtil på mandag, der er rigtig gode priser på dem. Så jeg synes bare, at I skal enten ind i shoppen, eller hvor det nu er, I vil købe dem, og så gå ind og få et, så vi er klar til en ny sæson. Og vi glæder os i hvert fald rigtig meget til at komme i gang.